Jens, god aften. Jeg har lavet min daglige Ukraine-video kl. 8. Min computer er blevet med at crashe. Jeg sidder og spiller det der Cities Skylines, der er åbent nu. Nu opgiver jeg mere spilleri med computer. Jeg er nået til episode 25. Jeg mangler 25 og 26. Jeg ser lige 25 forfra. Så er jeg færdig med sæson 3, men der er altså både, jeg har ikke engang halvdelen igennem nu. Jeg mangler 4, når jeg er færdig med halvdelen af sæson 4. Og så er jeg halvdelen igennem serien, så jeg når det altså ikke inden, så skal jeg ligge og se fra nu af 5 timer hver dag til nytår. Eller mange timer hver dag, det når jeg ikke, det kan jeg selvfølgelig gøre også. Så jeg har noget videoserie, noget der hedder... Jeg vil se Star Trek på Netflix til at ud af min gældsfælde. For det er jo ikke kun den her, jeg mener. Der er også to andre Star Trek. Det er så Star Trek The Next Generation. Der er også en, der hedder noget andet, når jeg kan huske Voyager. Noget med Nine og sådan, jeg kan ikke huske det. Den ligger hernede på en sæde. Som jeg aldrig kan finde. Den ligger hernede. Nej, Deep Space Nine, tror jeg den hedder. Den Next Generation. Ja, den hedder Deep Space Nine på 1999. Har også 7 sæsoner, 150. Og så er der en Voyager. 7 sæsoner. Så er der altså 2 serier mere med 325 episoder. Så det bliver jeg også ikke, færdig med. Før til foråret. Jeg tror ikke engang, jeg bliver færdig med det til foråret. Det er så nok nærmere, jeg bliver færdig med den her til foråret. Så, men det er fordi, jeg laver alt muligt andet, end at bare ligge og kigge på dem. Nu vil jeg gøre det, da jeg også så TV-avisen også. Så, ikke fordi jeg synes, at den der Star Trek er verdens mest fantastiske serie. Men nu har jeg så besluttet mig for... Og sætte. Så det er så bare ærgerligt. Der er masser tonsvis af nye film og serier på Netflix, der kommer. Jeg har ikke set nærmest hele år nu, på grund af at glor på det der gamle der. Så det må jeg jo så kigge på bagefter. Jeg har chips og sådan noget der, men lad det være. Jeg er på, jeg skal tabe mig og købe 2 poser chips. Så jeg kan tage Netflix, nej, jeg kan tage Lidl på fredag og købe 2 poser chips med eller så. Så hvis jeg kunne gemme det der chips helt til juleaften eller op til nytår, så ville det være fint nok. Så det tvivler jeg på, det kan jeg nok ikke. Så. Men jeg vil hoppe i seng nu, men jeg skal lige sidde og klikke 100 gange mere. Ej, jeg synes skam, at den er meget spændende, men det er ikke sådan, det er, wow, det er det fedeste, jeg har set nogle gange. Nu vil jeg se den forfra, når jeg har set den, altså ikke på den måde. Den er en god serie, jeg kan godt forstå dem, som godt kan lide Star Trek. Det kan jeg også se, jeg kan godt lide det selv. Så, men det er altså gammel, 1993, der er altså masser af serie på Netflix, super flotte nye. Super flot lavet, men det må jeg jo så kigge på i fremtiden. Til gengæld, der er så ikke mange, der har set. Der er 575 episoder af Star Trek på Netflix, der er så ikke mange mennesker, der har set.